støtte madindsamling i Lions Club i Hellerup. Støtter de fattige inde i København. Ja. Nå, er det det? Ja. Og aktiviteten går godt? Den går meget fint. Meget positivt. Hvis vi så kan se varerne, altså det er varerne, der er her, som er klar til at blive fragtet ind til reden i eftermiddag. Skal du ind med dem, Kim? Ja. Okay. Jamen det er flot. Og så har I har sat nogle posters op på væggen der. Det er jo faktisk et meget godt sted, hva'? At der er sådan en der. Ja. Og der var en til en frontkæmper der. Ja. Hej John. Så ja, der var også en, der sagde, at hun skulle ligge inde og handle, men inden for ideen, ja, de skulle og have de skal nogle have blomster. Ja. Og så skulle de have en, der kunne vokse, og ikke en, der bare gik ud. Nej, det er en god idé. Det bliver nu lige over lidt. Jo, kom her, hvor er du henne? Ja, fordi så har vi jo skiltet. Med her. Nu er jeg selv ved at falde. Ja. Men der er 2 vogne her, hva'? Med madvarer. Nej. Det er fint. Det er rigtig flot. Så jeg synes nok, det virker. Det er dejligt. Der har vi jo alle de fine donationer. Sidste 2 poser. Helt fantastisk.